Statens Naturhistoriske Museum har købt skelet og barter fra den grønlandshval, der blev nedlagt i starten af maj. Hvalen blev afskibet fra Ilulissat. Her fortæller en af de fangere, der var med, Agraluk Otto Mathisen, om fangsten. Agraluk Otto Mathisen fortæller, at det tog flere forsøg at dræbe hvalen. Og han fortæller videre, at det er den femte grønlandshval, han har været med til at fange. Der er meget arbejde med at fange og flænse en grønlandshval, siger Agraluk Otto Mathisen.